nu bare en YouTube-video. Hej så alle sammen. Hvad så, Bracer? Og nu kører det. Så kan jeg skal lige se min gode kammerat Jonas. Og så den også, og så mig som der fucking awesome. Du er så dum, du er. Nej. Du er så dum i skallen, mand. Du kommer og slår dig med et boldtræd, mand. Det er min Ja, vi laver en Omegle sammen, Jonas. Jeg smadrer dig. Skal vi lave en Omegle sammen? Hvor var mine borger, man? Ej, Jonas! Jeg er heldig, den går af 360 p. Ej, stop. Hvorfor? Kommer der, Nej, hvad? Så er du med boldtræd, hvad? nej, det er dig, der er Fucking slår mig med den videoband. Nu får jeg lige min lækre baggrund at se. Twitter. Ja, jo, det er sådan her. Nu forsvinder du, Jonas. Ellers forsvinder du kraftigt Fordi vi lige skal se min baggrund. Ja, så nok. Min mega frække baggrund. Fuck du i den baggrund. Er I gang stadig til at se dig bare roligt? Jeg tager min fucking awesome baggrund. Det er lige til at... Hey, ikke? Men ja. Nej, jeg er sammen det. Og hvad skal du have, så? Fedt, Jonas. Hvad skal du? Helt seriøst. Super. Nej. Kommer så med aluminiumbad. Kommer sulten. Kom til stå, hvor jeg smører. Det er fucking gængst, man kan fatte den, mand. Ej, jeg finder bare til weekenden, der snakker om hvem til dig. Han bor i Ullerslev. Hvor jeg kværker dig. Min band kommer efter dig, mand. Ud til assholes. Du ved godt, du rækker fuck til kamera, ikke så du rækker fuck til... Ja, det er jo så også til dig. Nej, det er ikke din seer. Men det er mere over til dig. Det er den jo sådan set ikke. Nu er den. Nu er den så meget dumt. Fuck dig, Jonas. Ej, det ved jeg ikke. Suck my dick, motherfucker. Ej, så tror jeg slet ikke lige, vi snakker på ens YouTube. Det er til dig, Jonas. Ja, bare du igen til dig. Gør has. Åh, det er lunke. Smoke weed every day. Prøv at høre, gør noget ordentligt YouTube, de nar. De skal ikke være på sådan en fucking lortekanal, der fucking er dårlig, mand. Det er sammen, mand. At blive famous. Og hvad mener du med det? Skal jeg vise dig et rigtigt billede? Gør det bare. Jeg skulle lige prøve. Jeg skal lige sende en hjemmeside til dig. Det skal ikke være sådan med alle mulige nøgne damer og sådan noget. Det er sådan nakker jeg der. Så kan man få en skæld over billedet ud og slå en nakker der. Hey, vil I altid gerne vide, hvor jeg bor? Jeg bor på Svendborgvej. Tillykke. I et rådhus, hvor der står en oppe siden. Jeg bruger faktisk ikke den her skjortes. Jo, du gør. Nej, vi skal ikke spasset. Jo, du gør så. Nej, der skal ikke. Hvor? Så lad os gå ikke dig, man. Det er fucking lort, det ser. Hvorhen? Det er ikke dig, man. Du bor i samme sted. Den
Hvordan kommer det stadigvæk til Gud? Selv. Hvordan kommer det stadigvæk til? Overtænder ordentligt noget til Gud. Det er der kommer så meget hate på den her. Du er med på, Jonas. På grund af du er med på, så kommer der fucking meget hate. Der var ingen, der kan lide dig. Ingen. Jeg vil bare grim. Kaboom! Kaboom! Folkens, kan I lide kage? Jonas, kan du lide kage? 17. Nej! Eller hvad er der gang med her? Nej, hvorfor? Jeg kan ikke lide kage. Jo, du kan sgu da! Sgu ikke, du er. Alle kan lide kage. Jeg også prøve at vise dit ansigt ordentligt. Smoke weed every day, bam bam bam. Run away, kusse, kusse. Smoke ass every day. Lukke, slap af. Hvad? Slap af. Der står jo ikke copyright på. Alligevel slap af. Så længe der ikke er copyright på, så må jeg gerne lægge noget. Nej. Jeg tænker bare klog lige nu. Nej, det går ikke. Ja, jeg forsøger på det. Nå ja, jeg har også haft set lidt af Slots video. Jeg var den aller sidste follower. Tillæg, og det er jo også stort at være ens sidste follower jo. Det er awesome. Det er også fedt jo at være ens sidste follower jo. Nu vil I se dig. Smuk. Smoke ass every day, bam bam bam. Jonas. Nej, der kan I se hans navn. Det er Jonas Christensen. Jeg kommer til at se på Rosalborg, som hvis I kan læse det sådan. Bam bam. Skal jeg lige fortælle dig en lille ting? Det er TV. Hvad? Skal jeg fortælle en ting, men også? Må jeg ikke optage mere, altså? Hvad? Nu ser de lige film. Kan I gætte, hvad Jonas han hedder? Han hedder, hvis ikke fjerner jeg fra mig endnu, så smadrer jeg. Og det er bare fordi du er så grim. Hvad passer du på? I kommer tættere til at på filmen. Passer du stadig på? Hvad så jeg op til at filme lige nu? Ja, du skal stadig passe på, hvad du siger. Jeg skal på, at jeg køber bare snart det der videoplads. Ved du overhovedet, hvor jeg bor? Ja, selvfølgelig ved jeg, hvor du bor, mand. Hvor er jeg? Jeg flyttede. Nej, det er du ikke. Ja. Nej, du er ikke. Jeg er iskold, så jeg flyttede. Du er det skidt flyttet, mand. Jeg er iskold. Nej, du er ikke. Ja, jeg er altså. Du er skide kold, mand. Jeg er sgu ikke min egen hoved. Hvad?
Jeg skulle bare ikke sige lunkerne. Hvad sagde du? Jeg skulle bare ikke sige lunkerne med min lidt her. Og jeg har et. Hvordan hvis du kommer her, så er det så smart. Hvor fedt det? Hvis jeg kan få hvad? Hvis du kommer over til sådan noget, så smart. Fanden ikke bare boet. Du ved jo ikke, om jeg kommer og melde. Hvor jeg smart, og så kommer du ses i fuck-top. Jeg smadrer dig. Jeg må sige min fucking fuckhole. Hvad får jeg det? Bare. Smuk af sølvdag, bare bam bam. Smoke ass every day, bam bam bam. Og nu er den awesome Logelia. Se! Bedre!